Man lukker øjnene, og så hører man den her, der bliver sagt. 15 seconds. Og så ved man, så er det ved at være tid. Så er det her, det hele starter. Til World Cup og til VM. Cirka 150 meter den retning. Og så skarpt til højre hen over en bro. Så et våg er taget til Bogense for at se lidt af VM-ruten sammen med nogle af de bedste talenter i Danmark. Hvad siger du til hele setupet her med World Cup? Jeg synes, det er vildt fedt, at der er et setup i Danmark, og jeg synes, det er fedt. Nu har jeg har fået vildt mange beskeder, også fra folk, jeg ikke kender, der er motiveret for det, at høre, hvad kravene er. Og det er jo fordi, at man sådan mentalt sætter sig en forhåbning og måske en målsætning om at kunne gøre noget. Og jeg har en idé om, at det kommer til at løfte hele cross-setupet i Danmark, fartmæssigt, ambitionsmæssigt. Jamen, det er jo noget, vi kan lide at høre, fordi vi vil jo gerne være med til at brede cykelcross ud til så mange som overhovedet muligt. Ja. Hvis du skal fortælle lige en smule om udtalelsen til World Cup nu her, hvad, kan du sætte nogle ord på det? Jamen, vi kommer til at sætte, hvis vi sådan tager den oppefra elitemæssigt, så er der ikke så meget rafl om, der skal man køre stærkt. Når vi snakker elite, så er vi jo ude i voksne individer, det vil sige, det er meget... væk fra udviklingsperspektivet og mere hen på, jamen, hvem er egentlig dem, der kører stærkest her og nu, og så sætter man efter det. Selvfølgelig vil der være en udviklingsperspektiv, der hedder VM, til 2019, fordi det er på samme rute. Så den er sådan lidt i mente, men udviklingsperspektivet er småt. Der skal man så køre stærkt. Når vi så kommer lidt længere ned og snakker de her aldersklasser, så er der meget udviklingsperspektiv på. Det vil sige, hvem kan nå at blive rigtig god til VM i 19, ja. I forhold til, at de måske nu får et skulderklap, og jeg tror på dig. Selvfølgelig inden for, at man både kører stærkt, men også har, ja, kan sige, ud fra, hvad jeg synes, et potentiale, som kan blomstre. Ja. Så de har her det næste par måneder til at bevise, om de skal med? Altså, jeg kan ikke sige mig fri fra, at jeg er nødt til at kigge noget resultatliste. Men hvis jeg kan se nogen, der kan bunnyhop, men som for eksempel ikke er så stærke fysisk, så tænker jeg, det kan vi godt rette op på. Vi kan også gå den anden vej, hvis rytterne er med på det. Ikke? Så der er mange veje til det. Men potentiale, og så skal det selvfølgelig give mening ud fra, at man vil det. Så det duer ikke, at man bare dukker op lige dagen før DM og kører pisse stærkt, hvis ikke man har kørt en sæson. Så giver det ikke mening ud fra den kultur, der også skal skabes. Nej. Cool. Hvis du så skal se på nogle medaljer til World Cup, ja. Har du nogen i kikkerne? Ikke helt. Det er en ny sæson. Vi havde første løb sådan rigtigt i går. Kenneth kører stærkt, nærmest som sædvanligt. Hvad der sådan sker nede bagved, det er, at vi har en U23'er Andreas Lund, som kører stærkt, som har nogle ambitioner, som har kørt i Kina. Men i forhold til det internationale niveau, så er det ikke, der har man ikke, der har vi ikke mødt hinanden endnu. Og det får vi måske lidt at se næste weekend. Så jeg kan ikke helt sige så meget om det. Altså, jeg har en forhåbning om, at en Simon og en Fini vil køre stærkt. Annika har jo helt klart vist nogle takter i de første World Cups og kunne godt køre på podiet, men nu må vi se, det her det er anderledes, det her, det er, og det er også det, vi skal ud og se i dag. Det er lidt mere et gadeløb, hvor man ikke kører så tungt, hvor man kører hurtigere. Det er nogle antrit op mod høj fart og ikke bare mod og for cyklen i fart. Det er anderledes fysisk belastning og så meget anderledes mountainbike. Spændende. Jeg kan høre, du allerede glæder dig til at komme ud og vise den. Ja, det gør jeg. Det gør lige jeg en, en sidste en her. Ja. Hvor mange rytter tænker du, vi skal have med til World Cup? Så mange som muligt. Ja. Det er nok det korteste svar og mest præcise svar, jeg kan komme med. Vi skal have mange med, og vi skal have så mange med, som der overhovedet vil give mening. Selvfølgelig skal det give mening. Vi tager ikke revl og krat med, men vi har en hjemmebanefordel, og vi har en hjemmebanefordel, der kan give vinger, og det skal vi se, om vi ikke kan udnytte.
Kan du fortælle lidt om ruten? Jamen, som vi har set nogle af rytterne prøve her, så bliver det jo både noget med noget fart på, på nogle af de flade sektioner, men også nogle kæmpe udfordringer op af den her skråning, som strækker sig langs med campingpladsen. I har fået lov at køre ned langs havnekajen, over havnekajen, og så ind på campingpladsen. Hvad kommune og campingplads ejer har sagt til det? Jamen, vi har haft et rigtig godt forløb hele vejen igennem, startende ved kommunen, som har været med fra starten og sagt go og givet de tilladelser, der nu har brug for der. Og så har vi lavet en aftale med campingpladsen om, hvordan vi må bruge den, og hvordan vi ligesom løser de ting, der nu er der. Der er ingen tvivl om, at det vil jo komme til at kunne ses efterfølgende, men det har vi nogle helt klare aftaler på, så det har jeg en god fornemmelse for. Og nu går vi jo på en bare bund, eller ja. Hvad skal man sige, der skal klippes noget græs og fældes nogle busker. Ja. Er det det næste herop mod? Det kan man sige. Nu er vi faktisk allerede næste uge, hvor campingpladsen er lukket nu, hvor vi kan begynde at lave lidt flere afmærkninger af, hvordan er det lige helt præcis, det skal sættes op. Så næste step er, at der begynder at blive lidt mere tydeligt med, at vi fjerner nogle ting, og så skråningen er hen omkring 1. november, vi ligesom begynder at bygge den op. Det er rigtig dæktryk, at man skal være. Det er bare job, altså. Hvad starter det?